Ja, du står og tager imod penge for alle de folk, der har købt gran. Ja, det gør jeg. Har der været mange? Der har været rigtig mange i dag. Hovedsageligt fra 1 til 2 har der været rigtig mange. Det er jo super skønt, at de gider komme helt herude i dyrehaven og købe noget gran og købe et juletræ. Og der er godt vejr i dag. Ja, men det giver jo også en rigtig stemme. Julestemning. Ja, det er jo det. Sådan noget som juletræet. Har du solgt mange af dem så i dag? Der har været godt salg i det i dag, ja. Det er normalvis kun gran, folk kommer. Det er næsten blevet en tradition at hente gran her i skoven. Ja, det er en tradition for folk at komme her år efter år og komme herud i dyrehaven eller ned til skovfodboligen og købe noget gran eller et juletræ. Så det er vi rigtig glade for. Så kan de også gå lige en tur om dyrehaven og se alle de der skønne dyr, der går derude. Ja, det er jo det. Vi har jo 300 dyr, så der er jo masser af dyr alle steder. Det er jo hyggeligt. Ja, rigtig meget. Tak for det, du vil være med. Selv tak. Vi plejer at få to bunder.